Hvorfor er det, at jeg ikke kan have noget som helst for mig selv i det her hus? Hvad lavede du ude på toilettet? Sendte et dickpic til hende. Lige nu der sidder der en gammel mand og river sig i aben til et billede af din diller. Nej, det er sgu da totalt normalt. Alle på Gyb sender dickpic til hinanden. Det er helt standard. Det gør vi hele tiden. Hvad tror du, han sidder og gør til det lige nu? Nu skal jeg det slettet! Hej, Julie. Hej. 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 Hej.